aften. Regeringen har for nylig lavet et nyt forslag, som indebærer, at ca. 4.000 studiepladser skal nedlægges. Det går specielt ud over de humanistiske fag, såsom kommunikation, æstetiske fag og sprogfag. Begrundelsen for regeringens forslag er, at alt for mange får en uddannelse, som fører til ledighed. Men det er der selvfølgelig mange forskellige holdninger til. SF og Venstre har kritiseret uddannelsesminister Sofie Carsten Nielsen for, at hun ikke har drøftet forslaget med forligspartierne på uddannelsesområdet, der består af Folketingets partier på nær Enhedslisten. For det andet mener SF ikke, at regeringen kan skære i studiepladser ud fra arbejdsløshedstal, der peger bagud. Vi har fået Annette Vilhelmsen i studiet, som gerne vil kommentere på regeringens nye forslag. Der er tale om et nybrud. Regeringen bruger gamle arbejdsløshedstal, der ikke siger noget om behovene på fremtidens jobmarked. Jeg er bekymret for konsekvenserne af at nedlægge en del af arbejdspladserne på tyskeruddannelsen. Og Tyskland, det er et kæmpe marked, hvor vi gerne vil have afsætning for Danmark. Og vi har brug for, at der er flere, der kan tysk. Venstre er dog ikke afvisende over for at justere på antallet af arbejdspladser. Nu har vi fået Københavns Universitets prorektor Lykke Friis i studiet, som også gerne vil kommentere på regeringens forslag. Jeg finder det urealistisk, at de unge skifter fra eksempel engelsk og antropologi over til datalogi eller matematik, der har lavere ledighed blandt nyuddannede. Og desuden forventer Københavns Universitet, at nedskæringen vil øge antallet af uddannelser, hvor koefficienten for at komme ind ligger mellem 10 og 12. Det var alt fra Lykke Friis omkring regeringens nye forslag. Nu videre til vejret.